Holbæk Museum har vi jo i år åbnet en udstilling om Vestjylland og Vestindien og de forbindelser, der er mellem Vestjylland og Vestindien. Og det passer jo rigtig fint med årets forestilling Jorden rundt i 80 dage. Så i år, når man køber en teaterbillet, så kan man hoppe af i Vestindien, komme ind i vores udstilling og høre om mange forbindelser mellem Vestjylland og Vestindien og mange af de temaer, som går igen både i teaterstykket og i virkeligheden.